Jeg står heroppe. Så skal vi klar til præsentationen. Nu kommer alle kildekort. Vi har midt herovre. Så I må gerne lige sætte jer sammen med jeres gruppe. Der er jo ikke noget, der hedder faste pladser der. Ikke lige præcis det, der ikke er. Så man sætter sig bare gruppevis og gør klar. Det der, det var skide godt. Så har jeg i min taske. Det har alt. Godt. Så sidste skridt inden aftensmad. Det er jo selvfølgelig, at en rigtig god måde at bringe videre i Svendborg også med at præsentere hinandens idéer. Så det skal vi selvfølgelig have hørt de her rigtig gode idéer, I kommer med. Så jeg synes bare, vi skal starte fra en ende af, at gruppen der, de kommer herop. Og hvordan vi vil gøre det, det styrer helt selv. Det er selvfølgelig en god gæst, hvis man sådan går op sammen. Men hvis der er en, der skal præsentere, så er det også okay. Det bestemmer I helt selv. Men ordet ting her, det er de næste 5 minutter max. Det skal vi gøre.